Det er altid populært, at lave. Gæt en fodboldspiller. Vi har fundet en fodboldspiller hver med nogle random facts omkring ham. Mm-hmm. Og så skal vi nu 3-1 samarbejde om at gætte spilleren. Jeg hader det her. Fordi vi netop er nået et godt stykke hen nu, hvor vi har taget mange spillere. Så det der med, har jeg taget den her spiller før her? Ja, det er rigtigt. Siger man noget for åbenlyst? Siger man, er den for svær? Ja. Jamen, jeg er ikke uenig. Jeg vil gerne starte. Okay. Og jeg vil gerne spørge jer sådan, når I sådan skal forberede en spiller, hvad kigger I så på? Går I bare ind og finder en spiller? Det er så random. Ja, jeg åbner random. Transfermarkt, og så får jeg inspiration af de spillere, der kommer frem. Okay, damn. Det er noget af det første. Det kan legit være en eller anden random spiller, der sådan rumored til Real Madrid. Så tænker jeg sådan, Real Madrid? Ah, så går vi ind på Bellingham. Det kan være sådan en eller anden goal of the day fra en eller anden random Twitter-profil. Jeg bare lige skriver der tilfældigvis. Okay, så tager jeg da bare ham. Fordi min fremgangsmåde den her gang, det var, at jeg gik ind og fandt sådan et tema. Og så tænker jeg, det har lige været skudår, eller 29. februar. Vi alle sammen ved, at Jobbe har fødselsdag den dag. Så jeg gik ind sådan, det skal ikke være en, der har fødselsdag, fordi det er alligevel begrænset, hvor mange der er. Benedikt Høvedes er en af dem, by the way. Så det, jeg har fundet ud af, det er, at der er kun i Premier Leagues historie blevet spillet 7 kampe 29. februar. Det er ret nasty. Så nu skal I bare høre min første fact. Han er den eneste spiller i Premier Leagues historie til at score 2 mål den 29. februar. Altså i 2 forskellige kampe eller samme kampe? Ingen idé. Okay. Men han har scoret 2 mål den dag. Så det mest ligegyldige fakt, vi ikke kan bruge til noget som helst overhovedet. Ja. Okay, perfekt. Okay, ja. Okay, skal jeg komme? Næste er, jeg behøver ikke at tjekke. Han har spillet i både Real Madrid og Barcelona. Ja. Og han, den første der han scoret i Premier League, ikke? Premier League. Jo. Ja, okay. Nå, no, ja. Okay. Okay. Og sidste er, at han har scoret over 40 mål i sin karriere. Som forsvarsspiller. Og vi får alt serveret. Alt er gældt. Som altså, forsvarsspiller og Real Madrid Barca. Ja, præcis. Det tænker jeg. Problemet er ikke, at jeg nogen, men altså, vi får den serveret. Ja, det jeg efter og Premier League. Efter den første, så tænker jeg Ismail Azar. What the fuck? Den mod Liverpool der 4 år siden. Det var sgu da ikke den 29. Var det da? Var det det? Ja. Nå, jeg ved, hvornår den artikel, jeg læste derfra, så. Nå? Jamen, det er ikke ham. Nej, okay. Fair. Prøv at vente, så vi skal finde en forsvarsspiller, der spiller i Real Barca og Premier League. Må jeg lige spørge om noget? Jeg ved ikke, om forhåndsrenen var, er spilleren stadig aktiv? Eller hvad kører vi egentlig der? Eller jeg tror det lige meget. Er det ikke? Han er aktiv. Han er stadig aktiv. Okay, det var vores første spørgsmål. Okay. Hvor mange har I? Er det 5? Eller 3? Eller? Det er ikke. Der er vi 4. Vi plejer at være 4, ja. Så også antal. Altså 4 gæt. Det er fordi, det plejer at være 2, så 2 spørgsmål. Ja, fair, men vi kører bare stadig 4. Vi kører 4, ja. Så 3 tilbage. Men what the fuck? Hvad er det fordi, du siger, hvad han har scoret 2 mål den 29. februar. Og jeg tror ikke, det er den fact, du skal gå ud fra. Men det er bare ret vildt, når man er forsvarsspiller. Ja, det synes jeg også. Jeg tror, det er en eller anden bak. Ja. Og jeg ved ikke, hvem. Det er Premier League, han har spillet. Kan I indnævne en forsvarsspiller i Real Barca? Nej. Godt, det kan jeg heller ikke. Det ved jeg sgu heller ikke, om jeg kan. Så det er lidt, som også lige har været i Premier League. Ja, det er det. What the fuck? Jeg sagde jo, jeg havde fundet en god en. Men det skal vores næste spørgsmål så være, om han stadig, om han stadig spiller i Premier League, eller om han spiller i Real eller Barca nu. Skal det være vores næste? Jeg tog Griezmann med sidst, det var for nemt. Ja, det var ret nemt. Jamen, man kunne godt. Vi skal jo nærmest finde ud af, hvor fanden den makker er nu. Jeg var bare at spille et spørgsmål, om vi kender ham. Han har sikkert valgt en eller anden for et FM-save fra 2011. Som lige pludselig tilfældigvis har haft de her tal ind over. Har du tænkt dig at bruge dit spørgsmål på det? Nej, det har jeg sagt ikke. Okay. Oh my god. Om I kender ham? Ja. Så I har en podcast, hvor I snakker fodbold minimum halvanden time hver gang. Ja, ja. I burde kende alle fodboldspillere. Crazy. Nej, vi kender nogle fodboldspillere. Så han er spændt på, om der er nogen allerede nu ude i, der ser podcasten, som ved det. Ja, yeah, men det er også bare forsvarsspillere. Lige præcis forsvarsspillere med Real og Barca. Der er sådan totalt clueless. Og han er højt scorende også oven i købet. Så skulle det være sådan noget. Jeg har ramt rigtigt. Nej, fordi han er, jeg kan mærke det. Han er jo stadig aktiv. Stadig aktiv. Nej, det er rigtigt. Jeg sad lige og tænkte, kunne Piqué have haft et eller andet ophold i Real Madrid som ungdoms? Men nej. Jeg tænkte et eller andet en træner eller et eller andet dumt. Men han er stadig aktiv, så vi burde fucking vide om det. Ja, så vi er nok i sådan midt 30-ish eller sådan noget. Ja, men det kunne være sjovt, at jeg er at vide sådan, hvor han spiller nu. Ja. Yeah. Det er nok det, vi skal ind. Ja, så tænker jeg lige bare så reelt videre. Så vi spørger, om han spiller i Premier League stadig, eller hvad? For eksempel, den er logget ind. Spiller han stadig i Premier League? Nej. Fedt. Super. Shit. Tak for det, Cross. Shut the fuck up. Så personligt. Det var 2 spørgsmål. Shut the fuck up, man. Ja. Okay.
Forsvarsspiller. Jeg tror ikke, han spiller i Real eller Barca. Det kan jeg simpelthen ikke forestille mig. Nej. Jeg kan komme med et sindssygt fact om ham til sidst. Altså lige inden, I skal lave jeres sidste gæt. Cool. Der har jeg et fact mere, faktisk. Forsvarsspiller? Nej, men også fordi, hvis man tænker på nuværende Barca eller Real forsvarsspillere, så tænker jeg ikke lige på nogen, der har været i... Ja, han spiller ikke i Real eller Barca nu. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Gør han ikke? Nej, det gør han ikke. Det er ligesom vores fodboldvideo, det her. Hvorfor? Det gør jeg også altid i tvivl. Nej. Jamen han spiller det ikke. Gør han ikke? Nej. Ja. Jeg har lidt et shout her. Ja. Jeg har lyst til, jeg tænker sådan noget, Marcos Alonso. Højtskårende forsvarsspiller, har været i Barca og Real, har sjovt nok spillet i Premier League. Jeg vidste ikke, han var i Real. Jeg vidste heller ikke, han var i Real. Han har været Real som ungdomsspiller. Jamen, det er ham. Get ham. Er det Marcos Alonso? Ja. Come on now! Jeg vidste ikke, han var i Real. Wow. Han har spillet én ligakamp på Real. What? Ja, det er nemlig rigtigt. Crazy fact. Det er fordi, jeg prøvede nemlig at tænke, det vi var inde på sådan nuværende, altså om stadig spiller i Barca eller Real, så er sådan, der skulle da Marcos Alonso. Og så gik jeg bare med det. Nej, det var også kun der skulle den frem så. Men hvornår fanden har han scoret de her to? Ingen idé. Og hvornår fanden har han været i Real? Hey, way back. Det var hans første klub i karrieren. Det var den første kamp, han spillede i sin karriere. Det var en ligakamp. Og så kom han så til Fiorentina. Hans far var jo kæmpe stor spiller i Real Madrid. Nå, tillykke til ham. Ja. Xabi Alonso, er I sikker? Præcis. Let's go, man. Hvad var dit random fact om ham? Han har slået en person ihjel. Jeps. Ja, okay. Så tror jeg også, vi havde gættet. Så havde vi fået. Det var derfor, det skulle være det sidste, inden jeres sidste gæt. Ja, fair nok, fair nok. Kom nu. Jeg er tilfreds. Ja. Jeg er tilfreds. Ja, det er fint. Det var bedre end sidst. Ja, der er fremskridt. Ja, du har godt fundet, begge. Tak. Lidt random spiller. Ja. Hvem er det så nu? Jeg gik ind og søgte på Google. Fun facts about 29. februar. Nice. Okay. Jeg kan lide det. Nå, jeg tager min nu, mest fordi den er stået i det her dokument i 4 måneder. Ja. Så den er ved at være lidt rusten. Men min ekstra ledetråd til jer, det er, at det ikke er en aktiv spiller. Okay. Så I ved det. Nej, ja. Ja, fair. Ellers så har vi, at han har vundet Champions League med 2 forskellige klubber. Okay. Sygt. Han har lavet det forbudte skifte, og så har han været rekordsalg for en af hans klubber. Salg, ikke køb. Han har lavet det forbudte skifte, og vi får ikke at vide, hvad det forbudte skifte er. Nej, et forbudte skifte. Der er mange, så det er rivalisering. Okay. Så kan I selv komme frem til, hvad det forbudte skifte er. Man tænker sådan noget Real Barca opvist som det første. Ja. Så noget Figo. Jeg ved bare ikke, om han er... Altså, James League. 2 forskellige klubber, og han har lavet det forbudte skifte. Hvad var den sidste? Det var, han har været rekordsalg for en af hans klubber. Men det kunne også være R9, jo. Kunne ikke? Han har også skiftet direkte fra Real til, eller fra Barca til, eller var han i Inter i mellemtiden? Det kan jeg faktisk ikke huske. Ja, jeg kan ikke huske, om det var direkte, han skiftede, tror jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke. Men det er den der Champions League, der lige driller lidt, fordi jeg ved ikke, sådan slut 90'erne, start 0'erne, hvem der vandt Champions League der. Nej. Der er også lidt, jeg kan også først fra sådan 0-4 op. Så jeg sidder og tænker, når han siger, det forbudte skifte, jeg er 100% også over i Real Madrid Barca. Ja. Vi har Laudrup, vi har Figo, vi har R9. Det er de 3, jeg tænker på. Ja. Yeah. Mm-hmm. Men om de har vundet Champions League? Ingen idé. Det skal et godt spørgsmål. Og det forbudte skifte betyder jo, at det er direkte skifte, right? Eller hvad? Ej, det... shit, det ved jeg ikke. Han har været begge klubber. Jeg skrev bare, i stedet for at skrive de 2 klubber, for at give den 100% væk, fordi jeg allerede synes 2 Champions League. Ja. Det var en stor ledetråd med 2 forskellige klubber. Men det er også derfor, jeg heller mest Barca og Real, fordi hvis jeg tænker andre forbudte skifte, så vil jeg sige sådan noget Arsenal, Tottenham. Ja, bla bla bla, der er ikke Champions League, men hvad er det? Hvad med Liverpool United? Ja. Michael Owen? Ja, jeg var også lidt derinde. Jeg var faktisk også lidt derinde. Michael Owen? Og har vel vundet. Men han har vundet i Liverpool, og hvad? Nej, jeg tror ikke, han vandt i Liverpool. Det gør han, ikke, men han var ikke med i 0-5, var han? Nej. Men han kunne godt have vundet med United det år, hvor han kom hjem. Ja. Og så kunne han godt have vundet med Real Madrid også. Ja, han var der. Det er selvfølgelig rigtigt. Men hvornår vandt United sidst Champions League? 08. Ja, det var først i 11 eller 13 eller sådan noget, han var i United. Var det? Ja. Er det så sent? Ret sent. Ja, jeg er ret sikker på. Jeg vil have gættet 9, men ja, det skal jeg ikke kunne sige. Hmm. Så har vi i hvert fald 4 bud. Hold op. Men skal vi prøve, skal vi så stille det første spørgsmål og sige, om det forbudte skifte er Barca Real? Altså sådan, de 2 klubber. Det er faktisk en god, tanke. Lad os gøre det. Det er det. Så okay. Så er Michael Owen udelukket. Fedt, vi lige fik ham på banen. Eller? Ja, dejligt. Okay. Det forbudte skifte. Vi er nødt til bare at tænke sådan, hvem fanden der har skiftet? Marcos Alonso? Shut the fuck up. Sygt, hvis vi havde den samme spørgsmål. Ja, det er det. Ja, men han har jo kun vundet den i Chelsea.
Jamen, minder det. Nej, skal vi ikke gætte på, at det ikke er ham? Ja, det er ikke Max Alonso. Det ville være sygt random. Også fordi rekordsalg, det har han sgu ikke været. Nej, nej, det er true. Det er true. Hvad? For Fiorentina eller sådan noget dumt noget? Nej. Stop. To be fair. Og han skiftede Mike Lohan var 0-9. Ah, okay. Så. Men hvad sagde du rekordskifte for klubben? Altså for sådan, en af hans klubber, han har været i, har han været et rekordsalg. Okay. Så er 9 jo ikke helt dumt. Nej. Men det er Figo jo egentlig men, heller ikke. Men jeg gad bare godt vide det der med, at han stadig er aktiv. Det er han ikke. Nej, så sagde jeg allerede inden. Altså, det er faktisk ikke Marcus Alonso. Så det var ikke et ekstra fakt. Oh. Ah, nej. Nå, sygt. Det hørte jeg ikke. Så det er jo ikke Marcus Alonso. Nej, det er det selvfølgelig ikke, kan man sige. Ja, det er dejligt at få den. Jamen, for fanden. Men er han lige også bare sådan sygt obvious? Men er vi stadig... Hvad med Luis Figo? Jo, men det kunne have sagtens for ham. Så gæt på ham. Vi har 4 gæt på spillere. Det kunne også være. Vi har 4 spørgsmål og 4 gæt. Eller? Ja. Du kan da bare løse. Gæt spilleren. Jamen, jeg vil gerne gætte på, at det er Luis Figo så. Det er det ikke. Ja. Slå begge. Tænk lige om næste gang. Hvorfor klæder du ikke lige mig også ind begge? Vi ser, der er 9. Ja. Og hvem har ellers sådan Barca eller Laudrup? Laudrup, ja. Hvor mange gange skal jeg slå lyden for? Ja, det ved jeg, der ikke. Ja, men hvem ellers? Der er sgu ikke Barca, der er mange. Der er jo mange. Det er sådan, selvom det er det forbudte skifte, så er det også det, der er mest normalt af de forbudte skifte. Ja, true. Jamen, er der noget her i nyere tid, der har været der? Det føler der har været. Ja. Altså Samuel Eto'o har vundet Champions League i både Barcelona og Inter, og har været i begge klubber. Det er ham. Og rekordsal. Det skulle godt have været rekordsal. Rekordsal fra, fra Barca til Inter. Ja, det er ham. Hvor du tænker det med Zlatan og penge oveni, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Det er ham. Det er ham. Så gæt på det. Eto'o? Det er Eto'o. Hey, jeg gætter rigtigt. Kom on, Matt, du er så vild. Begge, det er fandme godt hedder for ham. Det er nederen, du skulle gætte den der, begge. Hvorfor? Fordi jeg tænkte, den får jeg alligevel aldrig. Også fordi, at rekordsalget, det var fra Mallorca. Okay, shit. Well, jeg lærte for første gang nu, at Eto'o har spillet i Real. Nå. Jamen, det vidste jeg nemlig godt. Ja. Så derfor tænkte, så har han åbenlyst, for det er der ikke nogen, der ved. Nej, det vidste jeg. Men det vidste begge, så det var lidt nederen. Sygt nok, fordi ja, han havde slag i min radar. Det er jo sådan noget knowledge, man har brug for her, hvis man skal ødelægge Matt i 36 minutter i træk. Men jeg vidste godt, når han spiller Real. Skal lige siges. Ja. Ikke, at jeg havde ham op at vinde. Sygt nok, så er det også en af os to, mand. Jamen, så er det mig. Jeg er nervøs. Den kunne jeg godt lide, den der, JK. Tak. Den har også stået der i cirka 4 måneder. Så hvis den var fejlet, du bare gættede, han har vundet Champions League 2, det er Eto'o. Så har jeg fandme været bedst. Ja, min er... fact, vi lige starter ud med, det er, at han er stadig aktiv. Den tæller ikke med, men stadig aktiv. Han har selvfølgelig spillet sammen med Messi og Ronaldo. Simpelthen. Hans højeste transferværdi var helt op at vinde 110 millioner euro. Wow, det går nok mange penge. Sæt i Maria. Perfekt. Men til gengæld, i løbet af hans karriere, der er han altså kun blevet solgt for i alt 41 millioner. Over flere skift. Undskyld mig. Er det ikke bare Sergio Ramos? Altså, jeg ved ikke, 110 er højt sat. Men det er sgu ikke, det er jo egentlig ikke... Det er rigtigt, 110 for en CB, det er meget højt. Ja, det er meget højt, ikke? Det... Men alligevel, det er jo ikke dumt tænkt. Det er jo ikke dumt, nej vel. Det er der med, altid været højt vurderet, men har bare aldrig blevet solgt, fordi han bare har været nej, og så sagde han, 41 millioner kunne sagtens være den pris, Real hentede ham for i Sevilla, og siden da han bare skiftet gratis. Gratis, ja. Ah, 41 var det ikke sådan 0,6? Jo. Det er sæbe meget. Det er meget, men han var endda højere bak dengang, så det var... Det ligger en hurt off. Altså. Men hvem har ellers spillet på klubplan med begge to? Der burde være få. Altså, vi snakker Ramos, vi snakker Di Maria. Di Maria, ja. Di Maria blev solgt for mere, så den... Ja, det er det. Ja, præcis. Hvem fanden er der ellers? Er der en eller anden lille ged? Hakimi, han nåede ikke at spille sammen med Ronaldo, vel? I Real? Nej. Åh, har han ikke det? Har han det? Men ikke, altså, han har nok været i Real samtidig, men han har ikke svillet på første hold. Om Hakimis tid i Real har jeg svært ved at sætte holdkammerater på. Ja, same. Men han kunne bare godt, sådan, jeg ved ikke, værdimæssigt 110 millioner, det er fandme også meget. Men den kunne ellers godt. Sådan. Hvad med... Jeg tænker bare offensiv, når det er 110 mil. Ja. Altså 110 mil er jo vanvittigt. Ja. Det er også derfor... Jeg er enig. Enig? Stadig aktiv. Stadig aktiv. Han chiller. Det er en mand. Sygt nok. Så fik vi den med. Er jeg helt væk, hvis jeg har et eller andet billede i hovedet af, at Icardi har spillet i Real Madrid engang? What the fuck? Den kan jeg ikke lige supplere med. Den har jeg ingen. Og 110 mil for Icardi, så er der trend for Mark. Han var virkelig højt vurderet i Inter. Ja, det er jo selvfølgelig lidt via... Lidt Lautaro er nu jo.
Men ikke, ja, Lautaro er ikke vurderet til 110, men oh. Icardi havde samme status, som Lautaro har nu. Ja, okay. Inden. Kilden er Trafomarker. Men Matt, han siger jo det her med, at han har været holdkammerater begge to. Men det er jo ikke nødvendigvis på klubplan. Er det ikke det? Holdkammerater, så er det vel klubplan. Er det ikke? Ja, ellers er det, ellers er det landsholdskammerater. Ja. Jo, men det kan... Skal det være et af vores spørgsmål? Fordi så kan vi da udelukke... Det var lidt det, jeg tænkte på, at man skulle lige clear den. Ja. Fordi, ja, fordi hvis han så siger, om den er på landsholdet, så kan det ikke nogen mening, at vi sidder og tænker det her. Det er selvfølgelig rigtigt. Så... skal vi spørge om det? Ja. Okay, så når du siger det her klub... Eller, ja. Er det på klubplan, han har været holdkammerater med begge to? Nej. Eller landsholdet indover? Nej. Men jeg sagde det, jeg sagde, at han har spillet sammen med. Ja, præcis. Jeg sagde ikke noget med klub. Godt, godt. Du skal også skifte for lige. Husk lige til fremtiden. Jeg har også spillet sammen med Christian Eriksen, fordi vi har spillet ude på græsplænen. Okay, jamen så ved vi jo så det, så vi kan jo begynde at tænke nogle portugisiske eller argentinske spillere. Mm. Ja. Det er spændende. Ja. Har Portugal haft sådan et eller andet kæmpe prodigy, der spillede sammen med Messi, som aldrig rigtig blev til så meget? Sådan. Jo Felix. Jamen, han nåede ikke at spille sammen med Messi gerne, da. Eller han har ikke... Nå, jo, det må du gerne. Ja, men han har jo også blevet solgt for mere. Ja. Han blev solgt for 180 til sammen, eller sådan noget. Ja, true. Stadig aktiv. Jeg godkender mit kokkeri fra nu af. Sagde du 110 millioner euro? Ja, har han værdi været på et tidspunkt. Så det vil sige, at vi er under 100 millioner pund, jo. Ikke? Skal cirka det samme. Ja, kan jeg godt tjekke op. Det er cirka det samme. Var punden ikke i 9 eller noget? 9, jamen for helvede. Ikke fordi det betyder så meget. Bare lige for, det er meget teknisk. Bare lige for at få tiden til at gå, ikke? Det er meget, meget teknisk nu. Hvad fanden kan det være? 94 millioner pund. Ja, det er højt. Altså er vi ude i... Kunne det være Higuain? Fordi han blev vel ikke købt vildt dyrt til Real Madrid? Nej. Da var han jo ung. Og så skiftede han til Juve, men var det fri transfer? Tror jeg. Måske. Han var da en gud i Napoli. Hvem? Higuain var han ikke? I Napoli? Ja. Er ikke Cavani, du tænker på? Nå, det er nok. Har han ikke været i Napoli? Jo, Higuain har været i Napoli. Ja, men blev han ikke solgt derfra dyrt? Han blev solgt fra Napoli til Juve. Ja. Er jeg ret overbevist om? Ja, så vil Juve Juve vil give omkring 40, hvis det var. Men han vil jo ikke ændre om det der, hvis det var ham. That's kind of tough. Kind of tough. Shit, jeg føler mig helt dum der. Vi er nødt til at finde ud af, sådan, hvor han spiller hen. Jeg vil faktisk gerne høre dig først. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Yes. Er det en, som vi obviously kender? Ja. Jamen, det kunne vi sgu da regne ud med 100 millioner. Nej, fordi jeg kunne godt komme med et navn, hvor jeg ikke er helt sikker på, om I kender ham, men det kunne godt passe ind. Okay. Så kom med navn. Nej. Men det er ikke gæt. Jeg vil bare gerne høre navnet. Fernando Gago. Okay, nu bliver det for teknisk. Ja, præcis. Det, jeg godt gerne vil, det er, vi er jo nødt til at vide, måske om han er portugiser eller argentiner. Ja, jeg sidder og tænker, altså, Garnaccio aldrig solgt for noget. Præcis. Hvis man nu spørger, om han er argentiner, og han så siger, ja, så ved han er argentiner, hvis han siger nej, så ved er det han jo udlæggende at være portugiser. Er han argentiner? Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Så kunne det stadig det godt ved jeg være ikke, Fernando Gago. Ja, okay. Hvor spiller ham derhenne? Han har spillet i Real Madrid. Nå, er han stadig aktiv? Det ved jeg sgu ikke. Altså, det er nogle... Det ikke var cirka samtidig med Higuain. Han var sådan en kæmpestort stjernetalent 6'er. Jeg kan godt huske navnet i hvert fald. Og så blev han bare ting. Nå, okay. Ja, fair. Men okay. Argentina, okay. Så vi skal have en argentiner, der har været holdkammerat med Ronaldo. Hvad med Dybala eller sådan noget shit? Cook. Dybala? Han er virkelig blevet solgt for særligt. Han har jo været sindssygt højt ved. Ja, men er han ikke blevet solgt for mere? Fra Palermo? Han er vel kun blevet solgt én gang. Fordi han skiftede Roma på fri, ikke? Ja, var det fri? Ah, okay. Så fra Palermo til Juve. Ja. 41 millioner. Det er jo ikke helt skidt. Køk. Det kunne det godt være. 110 vil jeg ikke overraske mig. Nej, præcis. Han har været sindssygt her rated. I FIFA. Ja. Vi har 4 gæt. Ja, lad os fyre et på Dybala. Ja, lad os gøre det. Er det Dybala? Ja, godt, du gør det. No. Ja, det er Dybala. Okay, det var Dybala. Det var han i 2018. Jeg var helt i chok, da jeg så det. 110 millioner. Ja, det er også... ret højt, men jeg skal lige se, han har virkelig også været hypet. Det har han virkelig. Ja. Jeg føler, jeg har brugt de baller før. Ja, det er det, jeg blev i tvivl om. Det er derfor, jeg sagde det derinde. Det var fordi, jeg sagde, at han har sin egen jubelscene. Det var min ledtråd, dengang vi lavede den. Er jeg ret sikker på. Ja. Okay. Altså, som også var med i FIFA. Det er derfor, jeg fik lidt nøje på. Jeg er ikke helt sikker.
Men han har helt lavet en værdi på 25 lige pludselig. Stakkels mand. Stakkels mand, ja. Men var det så en af familien, han blev solgt for til Juve på Palermo? Jamen, det må det jo være. Ja, jeg mindes bare, der var for sådan en lille sum et eller andet sted, nu skal vi se. Okay, men det kan også godt være, ja. Så, Gargos højeste market value, den lå på 22 millioner. Ja, okay. Okay. Men det var et godt bud, Vække. Synes jeg. Det er helt sikkert en spiller, jeg aldrig har nævnt i podcasten før, så det synes jeg, det var på tide. Palermo købte dem for, ja. Jo, nej, 41, ja. Ja, okay. Ja. Okay. Nasty. Nå, Kraus. Ja, jamen, lad mig prøve at kugle lidt. Jeg har også fundet en spiller. Jeg vil lige sige, Higuain var i Napoli 3 sæsoner, og scorede 91 mål. Ja, ja, altså han var fucking sindssyg i Napoli. Jeg forstår ikke, hvor... Du gjorde mig så forvirret. Det kan jeg bare ikke huske overhovedet. Ja. Jeg troede ærligt, det hed fra Argentina til Real Madrid, så til Juve. Jeg kunne slet ikke huske, han havde været i Napoli. Var han ikke sammen med Lavezzi og sådan noget, hvor de kuggede? Jeg husker bare Lavezzi, Hamsik, Cavani. Crazy. Det og Higuain. Og Higuain åbenbart. Jo, jamen, ja, han var sindssyg i Napoli. Den skulle gå nok. Men det var jo efter Real, han tog til Napoli. Ja, ja. Ja. Nå. Jeg fyrer min. Er klar? Ja, så kom. 3 ledtråd. Let's go. Må vi lige få, om han er aktiv eller ikke aktiv, hvis du sidder med os? Han er aktiv. Okay. Og det vil den første ledtråd faktisk også give jer. Okay. Ja. Jeg flyttede tilbage i sommer til en ikke top 5 liga. Nummer 2. Jeg har vundet årets fodboldspiller i... for hele min liga, som han spillede i på det tidspunkt. Og nummer 3, jeg vandt ligaen 2 år i streg, men det var i 2 forskellige klubber. Så skal vi bare finde ud af den liga ASAP. Så skal vi hvad? Vi skal finde ud af den liga. Han blev både årets spiller, og han vandt ligaen 2 gange med 2 forskellige klubber. Ja, men jeg har altså, jeg tænkte, instant det er en Saudi-spiller. Nej, jeg ved godt, altså det er jo Kanté. Ja, det var nemt. Ja, okay. Er det Kanté? Det var sgu meget nemt. Let's go, Vicky. Okay. Okay. Ja. Ah, damn it. Ja, men det er faktisk, jeg havde en endnu mere opvist ledtråd først, så jeg, det bliver for nemt. Han smiler altid. Mm. Ja, præcis. Han er sindssygt det op. Jamen, jeg kan ikke engang huske, hvad det var før, men ja, jeg havde en eller anden total obvious. Jo, faktisk, min ledtråd først var, jeg flyttede i sommer til Saudi-Arabien. Jeg var sådan, okay, du siger ikke top 5. Okay. Ja, okay, for jeg tænkte nemlig MLS, men det er jo... Godt. Det var det, jeg håbede lidt på, at jeg kunne få ind og trick jer lidt med, men okay. Ja, kom igen, Kraus. Det var så godt hedde det. Det var dagens Griezmann. Ja, præcis. Du fik det. Der skal altid være en. Ja, jeg skulle sige, hvis vi alle 4 fået en, vi skulle tænke over, så ville det være sindssygt. Ja, true. Ja, en problem. Nå, det var det. Så blev det hurtigt også taget. Come on.